10 years. Of Warcraft. Blizzard Entertainment. Ja, ja, det er godt, det er godt. Okay, lad mig komme til, Så skal vi lige anvende det her lorte spil. Nå, lad os se. Hvad er det for noget lort? Hvad er det? Nej. Hvad fanden skal det forestille? Kalimdor. Aserot. Så er der sådan en hul i midten. Hvad fanden skal det forestille? Dino shit. Altså, det er simpelthen, det er ikke et spil. Det er bare lort. Ja, vi har set det. Blev sådan entertainment. Flot, det er flot. Nå, sker noget spændende snart? Hvad fanden? Ej, en klam tud, mand. Prøv lige at tjekke den. Nej. Kæft, noget langt skæg. Hvad med at blive klippet? Syge æge, mand. Og han har en bjørn. Ja, det er også helt normalt. Lige at have en bjørn som kæledyr. Det har alle dværge. Det tror jeg, det har de også i virkeligheden. Sådan er det jo. Det kender vi jo fra tv og sådan noget. Det er alle dværge, de render rundt med bjørn. Det er bare klart, nå. Nå ja, det blev da lidt pænere, må jeg sige, da. Der er der også nogle ordentlige kasser der, hva? Ja, ja. Og fine lår lige. Nå, nu løber hun. Jeg ved, hvorfor hun gør det. Der er ikke nogen, der jagter hende. Andet end mig selvfølgelig, hvis jeg var det. Nå, ja. Hvad laver hun? Skal jeg se? Ej, det kan man jo ikke. Man kan ikke blive til. Det er fuldkommen uret. Fy for satan. Jeg skulle tage at få en fodkur. Han er også lidt muggen. Ej, jeg ville nok også være så sur, hvis jeg var så grim der. Ej. Og der er hans kælesten. Ad. Nå, hvad sker nu? Nå, der er en ko. Det er en ko. Ad. Køer, det er jo landdyr. Den laver urte-te eller sådan noget. Hvide ko, mand. Skrid. Ses. Taber. Nå, der er noget ild. Ja. Nå, det er en trold med en kølle her. Ja, den er også bare en. Prøv at se det fede dyr, mand. Prøv lige at se, hvor tyk den er. Ad. Nå, der er en, der leger med ild. Sten har fået fat i nogle tændstikker eller sådan. Så er sådan en tabe. Nej. Det kan man ikke. Det er bare så uret. Nå. Det er bjørnen igen. Nå, den får lige tævret en ko. Ja, det er også realistisk. En bjørn har fået tævret ko. Se, han slår på piger. Hold kæft, det er far til uden. Nå, han er rigtig farlig. Han har noget is der. Ja. Ja, World of Warcraft. Et sandt lortespil. Nej. Det kan man bare ikke spille. Det er simpelthen. Det er for klamt. Der sætter jeg grænsen. Så stopper vi lige.